Kom. Jamen, velkommen til. I kan se her, at vi har fået et blad. Affald skal genbruges. Det er noget, I ved, men det er noget, I skal også lære lidt mere om. Affaldspyramiden. Kan I huske, hvad den indeholder? Sandy? Genbrug. Der er genbrug. Tobias? Forbrænding. Forbrænding. Emma? Specialbehandling. Specialbehandling. Og Anders? Deponi. Det er de fire grupper, der er. Så hente I jeres hæfte. Jeg hedder Christine, og jeg har undervist den klasse i naturteknik i nu 3 år. Det er de 4 år, jeg har dem. Vi har arbejdet lidt med genbrug før. Og nu er de kommet dertil, hvor de faktisk kan tænke lidt mere på, hvad det er, de skal gøre med de forskellige ting. I skal til at tegne det. Jeg læser op. Der står, forestil dig, at du flyver i en helikopter hen over genbrugsstationen. Det kunne i sig selv være ret sejt. Det kunne jeg godt tænke mig at kunne. Tegn det, du ser, og så bagefter skal I tænke på de spørgsmål, der ligger nederst. Jeg har tegnet 5 container, og vejen, og mig, der går rundt. På de der lapper papir skal I skrive spørgsmål, som I vil stille formidleren. Hvor mange container er der i ved til det her genbrugsstation? Hvad skal man gøre, hvis man ikke kan selv bære det op i containeren? Hvad skal man, når man har en ting, som har flere forskellige ting på? Ser det? Også Anna og godmorgen alle sammen. Jeg hedder Philip. Velkommen. Vi er her i dag på genbrugsstationen, som I er kommet til alle sammen. Fordi jeg skal vise jer lidt rundt og fortælle jer lidt mere om, fordi I har forberedt jer på, hvad genbrug det er. Men jeg skal fortælle jer lidt mere om det. Vi skulle have sådan nogle handsker, fordi det vil være lidt klamt, hvis man rører på det der affald. Kom med, kom med. Så må jeg gerne smide den ud herover i kompostbunken. Faktisk sådan noget her, grønt haveaffald, som folk er kommet med, når de har slået græs, og når de har klippet buske og hække og alt muligt. Der er lidt af tis. Så vender man det om hele tiden, så det bliver presset sammen af vægten, sådan så det bliver til muljord. Så kan man hente det, og så kan man bruge det hjemme i sin have, så man kan plante tomater i det, eller så nyt græs i det. Hvad for en container ligger man legetøjsbiler hen med plastik og jern? Ja, se, det er noget af det, som er rigtig, rigtig svært. Og nogle gange så kan der jo faktisk også godt være batterier i den og en fjernbetjening til. Yeah. Og hvis den er sådan, hvor tror I så den skal hen? Ja. Jeg tror den skal hen i det der specialbehandling, yeah. Fordi der er batterier i. Ja. Og så skulle I gå rundt og finde de container, som bliver brugt til genbrug. Yeah. Har I noteret jer, hvilken symbol der var til det? Ja, det er der dernede, det grønne. Det er den grønne pil, der går rundt og rundt og rundt. Så vi skal skrive det. Vi tog billeder af containerne med genbrug, altså skraldet og komposten. Vi tog faktisk alle containerne. Og alt det, der er derinde, så skiller man det ad, så tager man metallerne ud, og hvis der er guld, det er der for eksempel i mobiltelefon, der ligger guld inde. Og så skal jeg have den igen. Ja, du skal så fuse med mange mobiltelefoner for at få en guldring. Altså, jeg vidste ikke, at vi virkelig smidte så meget ud her i Smørum. Så det var utroligt at se, at vi virkelig smidte rigtig, rigtig meget ud. Det var også sjovt at tænke på. I Smørum er jo en lille by, så alle de andre byer, så må det jo være en meget større en.
Så de må smide meget mere ud. Ja. Nå, godmorgen, godmorgen. Sidste uge tog vi til genbrugspladsen, og vi fik en rundtur. Philip fortalte os en hel del om de forskellige måder, man kan behandle affald på. Og så har I set på de forskellige container. I havde nogle plakater, hvor I havde nogle spørgsmål. Kan I huske det? Så hvis jeg nu siger, at vi tager genbrug først. Genbrug går ind ved siden af. Hvad var svaret på, hvor skal et viskelæder hen? Det skulle til. Var det ikke smart brandbar? Ja, det gør det. Altså, vi tog nogle billeder af alle de der ting, som vi havde snakket om. Nu i dag, så har vi sat dem fast på vores plakat. Den første. De har også taget den matematikopgave, der var. Okay, container, navn og nummer. Det er faktisk ret godt, fordi det får dem både til at læse, finde information på nettet, fordi den mængde affald, som vores genbrugsplads faktisk indsamler, er ind på Vaskeforvaltningens hjemmeside. De skulle bruge de der, og så bruge den til matematik, og så kommer det ind på deres plakat, når de skal fremstille det for resten af klassen. Så er vi færdige. Vi går ind med den. Når de kommer og har deres ting med og sætter dem ud, det er 100 gange bedre, end at gøre det hjemme. Og når de tager derud og faktisk skal flytte sig væk fra stolen og fra bord, og skal arbejde sammen med deres lille skriveklap, der sker noget helt andet.